Vi vil måske hellere hilse på mig, Lord Anthony. Naturligvis. Hvorledes befinder de med efter rejsen? Tak, strålende. Og Sir Percy? Min mands helbred er altid ens. Hvordan de turen over kanalen? Susanne, du taler ikke til de kvindemennesker. Borgerinde. Betænk dem dog, min kære. Folk lægger mærke til os. Hvad bryder jeg med folk? Så spørg min mand. Der kommer han vist. Hun sagde, det hastede. Ja, det haster altid med de unge damer. Og jo ældre de bliver, des mere haster det. Ja, det er rigtigt. Åh, undskyld. Kom her med kampen, Nielsen, hurtigt. Det er en idiot, der har lavet den her forryk. Værsgo. Har de været nede og se noget af det? Ja, jeg stod og kiggede lidt i kulissen. Hvordan går det? Hvordan synes I, jeg klarer den? Strålende, herr Bergman. De har ikke forstand på teater. Overhovedet ikke. Hvad synes du om min store tur i parken? Skidt, rigtig skidt. Ja. Det er det bedste, jeg nogensinde har lavet. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Hør efter, hvor lang tid er. Ja. Her på bænken, min dyre bare, har vi talet uforstyrret sammen en halv times tid. Nå, så har jeg et par minutter endnu. Skænk mig en whisky. Ja, skænket. Og drik mig en selv. Har drukket. Det her er lige kommet ind ad døren. Der står haster på konvolutten. Nå, så luk det op og se, hvad det er. Javel. Jamen, den lille dame kender vi jo. Det er frøken Hanne. Tosset tøs. Og dog et henrivende lille menneske. Altid et smil på læben, når hun ringer på derhjemme. Hvor er det sorte? Det er som stuerne bliver fyldt med sol, når hun træder ind ad døren. Men er det dem eller mig, hun kommer på besøg? Pimpernellen selvfølgelig. Frække fyr. Sørg for nogle drinks til mellemmagten. Ja vel. Men vi sgu aldrig. Nej. Jeg skal ud og pudre mig. Tusind tak, tusind tak. 2 sekunder, du. 2 sekunder.